Hej, og i dag skal vi se verdens vildeste tricks til hvordan man kan spille fodbold. Okay, spil bolden til mig. Giv mig nu for helvede. For helvede, du kan. Okay, slip dig. Godt kamp. Nu skal vi lave dribletryks. Er I klar? Kom så. Man skal aldrig stå sådan her. Yay! Kom her, Simon. Simon, kom her. Simon, stå der. Se, det her der er også et tricks til hvordan man scorer. Hvad helvede gjorde du? Og det her er et andet tricks til hvordan man scorer. Se, for eksempel hvis jeg lige kommer til at sparke ham herned. Sådan der. Hvis jeg for eksempel gør sådan der. Og så er det der. Og så er det, man kan score. Sådan så udlægger iPad'en. Jeg scorer nu. For helvede. Jeg er fucking træt af det her. Se her. Au! Fuck ham. Du er den dårligste fodboldspiller. Nu er jeg den professionelle. Ej, det er faktisk mig. Prøv at se her. Ups. Jeg skal lige hente bolden. Ja. Okay. For helvede, jeg er godt nok blevet træt, mand. Er du sindssyg? Okay, prøv her. Så er det Simon, han står der, og så gør lige sådan der. Boom! Ja, og han fører den ned så. Og så er det, jeg kan score imens. Men her, jeg slår ham ned igen. Så slår ham, men han bare ihjel. Det er meget simpelt. Så der. Nu er der blod ud over det. Og Simon han ligger så ikke ned og helt død. Og prøv at se her. Det gør vi sådan her. Og så er det så, man scorer. Og Jeg løber. og det var tak fordi I så med. Vi er færdige. Fuck dig, det lyder.